Hej vloggen! Nu kommer videoen så, som jeg har lovet. Jeg er ked af, at der er dårlig kvalitet. Men ja, vores videokamera virkede ikke lige pludselig, og så fik jeg stress. Nej, jeg har fået en del spørgsmål, og jeg vil prøve på at svare på nogle af dem. Godt jeg nu kan. Ja. Okay. Jeg har fået 2 sekunder. Alt det teknologi. Okay. Jeg har fået et spørgsmål på Formspring. En anonym, der har spurgt, om jeg tykker med G-streng. Ja, altså, okay. Det er en ærlig video. Alle sandheder skal frem. Ej, ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Så der er også spurgt, hvor jeg bor. Jeg bor i en lille lortby uden for Viborg mod Herning. Jeg er mod Herning. Så er der en, der har spurgt, om nogen snakker om min kæreste utro, og om jeg kunne finde på det. Nej, det har jeg ikke, og jeg kunne aldrig nogensinde finde på det, fordi jeg respekterer min kæreste, og jeg respekterer det, han står for. Og så synes jeg bare, at det er ekstremt svin skal være utro. Men jeg dømmer ikke folk. Nej. En jeg synes, der er lækker, og ikke min kæreste. Emil Wahl. Ham kunne jeg godt. Ej. Han er lækker. Det synes jeg. Ja, det synes jeg. En jeg hader. Det spørgsmål fra tit. Altså, der er ikke rigtig nogen jeg hader. Altså, der er nogen jeg kan have noget imod. Jeg vil ikke decideret sige, at der er nogen jeg hader. Og jeg har ikke lyst til at sige. Det er vist derfor, fordi jeg ikke gider hænge folk ud. Jeg vil heller ikke synes, det ville være fedt, hvis jeg blev hængt ud. Min bedste veninde. Jeg har først sagt, at jeg ikke rigtig havde nogen bedste veninde. Fordi jeg havde så mange gode veninder. Men jeg har også gået hen og har faktisk fundet ud af, at jeg har en bedste veninde. En der hedder Aika. Hun var skøn. Min helt egen kæledværg. Ej, hun er sød. Så er der en, der har spurgt, hvorfor jeg tager så mange billeder af mig selv. Fordi jeg kan lide det. Fordi jeg synes, det er sjovt. Ja, fordi jeg kan lide det. Fordi... Ja, bare fordi jeg kan lide det. Ikke stress. Så er der en, der har spurgt mig, hvordan jeg har det. Lige nu har jeg det fint. Tror jeg. Ja. Der går et rygte rundt lige nu om, at jeg har stået og snadet med en masse mennesker til Mønsted. Det har jeg ikke. Der var en, der prøvede på at snave mig, men jeg skubbede ham væk, og jeg fortalte min kæreste det hele. Og så synes jeg bare, det er latterligt, at der er nogen, der skal begynde at gå rundt og sige, at jeg går og snaver med alle mulige til Mønsted. Det er da gør ikke. Det må de selv om. Mongoler. Ej. Jeg skal snakke om det. Så er der en, der har spurgt mig, om jeg nogle gange har lidt ondt af mig selv. Ja. Altså, ikke på nogen dårlig måde, vil jeg sige.
Altså selvfølgelig, når der er en periode, hvor der sker en masse lort, så kan jeg godt synes, at det er synd for mig. Ikke helt forstå, at det lige skal ske for mig, at der kommer alt det lort. Men ja, og det kan alle vel. Jeg ondt af sig selv. Det ved jeg ikke. Det har jeg fortalt nogle gange. Så får jeg nogle spørgsmål på Facebook. Julie Grønkær Pedersen har spurgt, om jeg kan lide hende og Katrine. Nej. I er fint nok, når I irriterer mig. I kommer på den sorte liste. Får så meget vand den sidste skoledag. Så har Iben Ebæk Jeppesen spurgt, hvem er den person, jeg hader allermest? Igen, jeg vil sige, hvem jeg hader allermest, fordi jeg hader de steder ikke nogen. Selvfølgelig, der er nogen, jeg har noget imod, og sådan noget, ja. Altså, selvfølgelig er der jo nok en person, jeg hader, og som jeg aldrig kommer til at kunne sammen med, men jeg har ikke lyst til at hænge personen ud. Igen, fordi jeg ved, jeg vil få det dårligt, hvis jeg bliver hængt ud. Så synes jeg ikke, jeg skal hænge nogen ud, uanset hvor meget jeg så ikke kan lide personen. Så har Simon Kruse spurgt, hvordan hans øjne er på en skala fra 1 til 10. Der vil jeg nok sige 9, fordi du har nogle flotte øjne. Flotte isblå øjne. Så snud. Ja. Det var egentlig de spørgsmål for den her gang. Jeg ligner lort i dag. Jeg ved det. Kameraet bagefter. Når jeg gør sådan her, så kommer min arm først sådan halv sekund efter. Det er egentlig stressende. I kan skrive til videoen, hvis I vil mere eller sådan noget. Overvej lidt at lave en make-up video. Og overvejer at lave en udfordringsvideo, hvor I kan give mig udfordringer. Yes. Der er faktisk også lidt spørgsmål mere end jeg nu vil kigge. Der er en, der har spurgt, hvor jeg har fået min butterfly fra. Den jeg er på her. En rigtig flot lyserød. Den har jeg fået fra slipsefyr.dk. Jeg har fået en hvid og en lyserød, og jeg synes, de er så fede. Nogen vil nok sige, at det er underligt at gå med butterfly som pige, men jeg synes, det er lidt fedt. Ikke at være ligesom alle andre. Den er fin. Ej, men ja, den har jeg fået fra slipsefyr.dk. Og linket er på bloggen, så slipsefyr.dk. Og hvis I vil, så smider jeg linket ned under videoen, eller en kommentar, eller et eller andet sted. De er faktisk rigtig billige, de koster 100 kroner per styk. Super lækre. De er dejlige. Jeg skal fortælle ham nogle flere. Jeg har engang fået et arbejde, så jeg ikke tjener nogen penge. Ja. Ej. I må undskylde for den virkelig ringe kvalitet og lyd, og for at jeg ligner sådan lidt en udskidt kat i dag. Eller hvad man siger. Fordi jeg ser bleg ud. Jeg har overhovedet ikke noget makeup på lige nu. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har ikke noget makeup på. Og lyset er ekstremt dårligt. Det er fordi jeg bruger mit webcam i computeren. Lyset er rigtig dårligt. Så for at der overhovedet kommer lys på mig, skal jeg have alle mulige sider åbne, der giver lys. Derfor er jeg helt bleg i ansigtet. Det er ikke så godt. Ja. Men jeg håber, I kunne lide den. Og fortsat vil være aktiv. Og bare sige
Jeg elsker jer alle sammen. Jeg sætter så stor pris på jer. Virkelig. Fordi det er jeres skyld, at jeg kan opnå det, jeg kan. I er dejlige.